Hun er ikke dræbt i lejligheden. Han tog hende med. Jeg bliver nødt til at have en eller anden, der ved noget om sådan en drabsmand her. God idé. Jeg vil have Tommy Schaefer på. Katrine, nej. Jeg synes, det er opløftende, at I accepterer hjælp udefra. Hvis du ødelægger det her for Katrine, så ødelægger jeg dig. Schaefer, hvad helvede laver du her? Jeg er gået i kiosken, hvis du spørger min kone. Så hvor er de andre? Hvem andre? De andre lige. Jeg tror, der er flere. Det her, det er hans livsværk. Det er gravene, der er trofæer. Når de er døde, så er de hans. Neglen er næsten væk. Flå jeg op. Hun har krasset sine fingre i stykker. Det er mig, der bestemmer. Vi skal være fuldstændig sikre på, at du ikke glemmer det igen. Nej,